nu er det video. Nu er det video. Nu kan I fortælle, hvor hårdt I arbejder. Det er en af de her lynvideoer hernede fra, hvor vi er oppe i pressecenteret. Jeg arbejder helt vildt hårdt og er super, hvad hedder sådan noget, super på. Ja. Og Jan har lige nævnt tre historier, han vil lave til nettet, og han laver dem nu omgående. Jeg vil ikke afsløre, hvad det er, men han kan se dem lidt. På? Zoomonline.dk. Cool. Vi springer lige over til Jan, og så ser, om han rent faktisk er ved at lave det, som Brian påstår, han er. Det er jeg. Det er du. Vi skal simpelthen kigge på, hvad vi skal lave i dag. Så. Fedt. Og der kan vi se beviser på det. Der bliver griflet løs. Og ja, på min skærm, der bliver lige lavet lidt kopperbilleder til noget video. Surprise, surprise. Men så. Her kan I så også lige se ud over pressecenteret. Jeg ved slet ikke engang, om jeg er med på. Men det er måske nok. Men det her, vi sidder og arbejder, når vi ikke lige er ude og kigge på messen. Så det her, det er det lille fikse pressecenter. Her på Fotokina 2012. Så kan I lige få en lille snas af, hvad det er for nogle kummerlige forhold, vi sidder og arbejder under. Og udsigten fra vores lille skrivebord, den er heller ikke så tosset endda. Nå, er jeg med, Jan? Du er med. Jeg er med. Jamen, det var alt her fra pressecenteret her til morgen. Det er i dag den 19. september, og det er onsdag. Sidste dag. Onsdag. Yes. Vi ses på zoom-online.dk og på fotocvlive.dk. Videoer og artikler en masse fra Fotokina 2012.